Jeg hedder Troels Trier, og jeg er verdensmester med landsholdet. Jeg er nummer 2 i verden, og jeg er 7-dobbelt juniorverdensmester. Det er mine titler. Så er jeg også danmarksmester. Altså mange af dem, jeg spiller med hernede, det er nogle af mine bedste venner. Og dem, jeg altid ringer til og snakker med og tager i byen med. Så det har været det sociale, der sådan lidt har lukket det frem i mig. Men på nuværende tidspunkt synes jeg også, at det er en helt fantastisk sport. Til vores turneringskampe, der bliver der tit råbt, når man scorer. Altså sådan rigtig højt. Så bliver der råbt, så man kan høre det i hele salen. Det er tit på de afgørende bolde, at folk er helt op at flyve. Bordfodbold er også, når man kommer på konkurrenceplan, så er det ekstremt intens spil. Fordi man står altså med, det er 1 mod 1, og man står sådan lige over for modstanderen. Og der er ingen kropskontakt, så det er sådan, det hele er bare fokuseret i bordet. Og der er så meget energi og power i bordet, så det bliver ekstremt. Det bliver virkelig energisk. Og det gør også bare folk, det er jo sådan en, tit er det bare en lettelse, eller sådan et udbrud, når man scorer. Og så er det umuligt at holde den. Så råber man bare og bliver glad. Så på den måde er det også en sport, og der er det ikke bare en hobbyplan. Altså der går man op i det, når man står i de der helt pressede situationer. Så der kan godt være, der kan man godt blive rigtig glad, når man scorer. Tit er vi jo i byen med andre bordfodboldfolk, og vi så møder nogle random mennesker, som altså der er bare vi har bare et grundniveau, som gør det umuligt at score på os, hvis man ikke har sådan styr på sin skud. Så det plejer tit at ind i en 10-0'er. Men det er sjovt nok også. Man kan score rigtig mange øl på det, hvis man ignorerer det moralske i det. Jeg synes, det er lidt moralsk forkasteligt, at man bare går ind og river bajer for folk. Men det har jeg også gjort nogle gange, så det skal heller ikke se mig for fint til. Men det kan man rigtig godt. Yes!